God mandag. Det er super flot vejr. Det er sommer, solen skinner, og det lange lyse dage. Der er måske nogen, der undersover, hvorfor jeg ikke farer ud og går på stranden og tager ind til København, tager ud og rejse, og vil nu gøre noget andet end bare her. Det gør jeg, fordi jeg kun har 300 kroner i banken. Så vi kan da lave en video, der hedder 54 år og 294 kroner i banken. Nej, 54 år og ejer 294 kroner. Min pung er jo tom igen. Jeg har ingen penge, min pung har måske et par kroner. Men det er grunden til, at jeg også går rundt. En af grunden til, og det er nok sådan en hovedgrund måske, hvorfor jeg er blevet ved med at gå rundt her. Jamen, hvorfor tager jeg ikke bare sted? Hvorfor rejser jeg ikke? Hvorfor tager jeg ikke til København? Hvorfor gør jeg ikke dat? Hvorfor køber jeg ikke som andre YouTuber? Hvorfor køber jeg ikke en Tesla eller en bil eller en kørekort eller noget? Jamen, det gør jeg, fordi jeg har ingen penge lige nu. Jeg har ikke nok penge. Mit fleste af mine penge er gået til min online-lån. Så det er ikke for sjov skyld, at jeg laver noget video, der hedder John Venter 1000 dage. Det gør jeg, fordi når de 1000 dage er gået, så er jeg færdig med at betale de der 100.000, jeg lånte for lidt over to år siden. I foråret 2019 lånte jeg jo 100.000 til 20% i rente. Det er, når jeg betaler det tilbage, så det er 150.000,25.000 kroner i rente på hver 50.000. Så det er jo 2 gange 75.000, det er 150.000. Så når de 4 år gået, så har jeg betalt 150.000. Det er 150.000, jeg kunne have gået, og jeg taget ind til København og hygget mig og sådan noget. Så det er selv det, jeg går over og... Jamen, så er jeg også blevet ældre, jeg er også blevet klogere. Jeg ved, at det kan give visse problemer at ligge på bevæge rundt. Når man ikke har penge nok til at klare sig. Når man ikke har penge nok til at klare sig selv, hvis der sker et eller andet, jamen, så kan det give nogle alvorlige problemer. At bevæge sig rundt, for eksempel jeg tager til København nu, jeg har faktisk ikke nogen penge på mig. Min pung er tom, og jeg har 300 kroner i banken. Jeg kan ikke bare cykle. Selvfølgelig koster det ikke noget at cykle ind til København. Jeg kan selvfølgelig tage en dunk vand og smøre mig en robotsmad og putte ned i min rygsæk. Er det rigtigt nok? Det kan jeg godt. Jeg har ikke været inde i København lang tid, og det skal ikke lige være på en varm sommerdag, hvor jeg har 0 kroner. Og selvfølgelig, jeg har sådan en flaske. Tag en flaske vand og smøre, 2 stykker robot og lægge sammen. Det kan man, men det synes jeg, I kunne gøre. I kan tage ud og rejse uden penge og tage ud på stranden og prøve at tømme jeres pung for penge. Og så tage ud i verden og rejse. Så vil jeg sige held og lykke. Jeg har ikke lyst til at lægge og rejse rundt uden penge. Det mindste, jeg har penge, jeg kan købe mad og transport og tage en taxa. Hjem, hvis jeg forstuer mit ben eller sådan noget. Og når jeg er udlandet, jeg har mulighed for at købe en overnatning. Jeg har ikke tænkt mig at ligge og sove på gaden, når jeg er ude at rejse. Jeg har ikke tænkt mig at rejse rundt med sin rygsæk og ligge og sove på gaden. Og gå og tjekke folk om hjælp og sådan noget. Så må jeg blive hjemme. Altså, jeg er stadig okay her. Hvis jeg havde 10.000 vis af kroner i banken, så havde jeg jo, kunne jeg jo tage lidt til Lykkeby. Jeg behøver ikke tage til København. Jeg kunne tage ned til Løbe og gå på café og sådan noget. Men det må jeg gøre om 2 år, ikke til næste sommer, men næste sommer igen. Men næste sommer har jeg har lidt mere penge. Jeg tror faktisk, jeg skal tage næsten tegneserie igen nu her. Så jeg vil stoppe videoen. Så, yes, godt.